alle bede. Herre, vi er kommet her for at møde din kærlighed og sandhed. Send os din Helligånd og gør os åbne for, hvad du vil sige til os. Lad ordet slå rod i vores hjerter, så du lever i os, og vi bliver et i dig og tjener dig i alle ting. Amen.
Lad os bede sammen. Lovet vær du, Gud, skjult i dit evige lys, at du lod dig se i barnet i Betlehem. Nu skinner dit lys i mørket. Nu ser vi din herlighed på jorden, og vi må undre os og takke dig. Herre, kom og fyld julen med liv og glæde fra dig. Lad dit ord blive i os, så vi fyldes af din fred, så vi lovsynger din frelse, din søn Jesus Kristus, fra evighed til evighed.
hellige evangelium, som evangelisten Lukas skriver. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde, og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I samme egn var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste, og på jorden fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Thank you.
Hjertelig glædelig jul alle sammen. Jeg ved ikke med jer, men sidste år 2020 var min jul ikke sådan, som den plejede at være. Den var god på mange måder, men noget af det, som var slemt, synes jeg, det var, at der var slet ikke nogen mennesker herinde i Stefanskirken juleaften. I år er julen igen anderledes. Nogle af jer er her til stede i dag, andre ser med hjemmefra. Og nu er det ikke, fordi jeg skal sidde her og fortælle, hvad jeg har lavet hvert år de sidste 40 år. Men for 2 år siden, i 2020, der skete der også noget særligt. Der skete nemlig det, jeg slet ikke fik skrevet min juleprædiken, som ellers var min opgave. Men som ved en velsignelse fik jeg besøg af en engel i mit studerekammer om natten, og englen udlagde teksten for mig og for alle dem, der kom i kirke og dem, der lyttede med i radioen det år. Som nogen måske kan huske, hvis de har en rigtig god hukommelse, så sagde englen det lige ud. Vi må vende os om, putte mindre i vores vom, og det er i virkeligheden også det, julen handler om. Det var nemlig sådan, at englen den talte kun på rim og vers. Og så sagde den også, den største julegave, man kan få, selvom det er svært at forstå, det er at tage vare på sin næste og alle børns liv. Og det gælder både i det største og i det mindste perspektiv. Og hvor var det en velsignelse at få besøg af en engel, som var helt klar i spyttet og ikke sådan pakkede tingene ind. Så i dette herrens år 2021, der besluttede jeg mig for at gå systematisk til værk. I går aftes, den 23. december, der tog jeg min notesbog og min fyldepen, og så låste jeg mig her ind i kirken, efter alle andre var faldet i søvn, satte mig her på trappen og havde bare en enkel lampe tændt. Og så foldede jeg fromt mine hænder og bad til, at der måtte komme en engel til mig igen. Og måske hjælpe mig med juleprædikenen også i år. Jeg forestillede mig, hvordan englen ville dale ned i skjul og sørge for, at det skulle blive rigtig jul. Nu skete der så desværre hurtigt det, at jeg faldt hen endnu før jeg fik mødt min engleven. Mens jeg sov, der drømte jeg en drøm i nat, som egentlig ikke var helt godnat. Jeg så mig selv stå lige deroppe på prædikestolen, og uden at stoppe, begyndte jeg at tale og rime i mindst en time. Jeg husker ikke det hele særlig klart, men jeg synes selv, det blev en okay start. Jeg sagde, nå, kære alle sammen, før jeg nu slutter om lidt med at sige ja og amen, så sender jeg skud ud til alle stenbroens gavflaber og alle byens skæve fællesskaber. Kære alle LGBT plus bogstavskombinationer, kære alle cis-personer, kære alle mennesker med og uden vaccination. Jeg bliver nødt til at proklamere, at vi har en ganske særlig situation. For nu er det jul igen på ny. Hvert år spiser vi nogenlunde samme menu. Holder traditionerne i hævd, uanset om det går godt eller skævt. Vi synger de samme julesange, og vil sjældent være ved, at de voksne de kan også være bange. For julesorgen, ja, den er dyb og sand, uanset hvordan vi nu vælger at dulme vores sindstilstand. Jamen altså, hvad man sådan kan drømme, når man falder i søvn i en kirke, og det er jo sandt, at det kan virkelig være en stor, åndelig, fysisk, sjælelig kropsanstrengelse at holde jul, når man er voksen, uanset hvor skønt det så ellers også kan være. Jeg har tit tænkt på, at det er som om, at juleaften, eller
bare i julen, der er man på en eller anden måde alle de aldre, man nogensinde har været i hele sit liv, og man er alle de relationer, man nogensinde har haft, og man er det særlig stærkt i julen. Tillad mig lige en gang at præsentere en ældre kvinde, bosiddende på Frederiksberg. Og I kan jo lukke jeres øjne og prøve at forestille jer hende. Hun bor på Frederiksberg, og hun giver her i denne jul, der giver hun flere gaver, end hun selv får, og hun gør det med glæde. Og se, så lige pludselig samtidig med det, så er hun også igen en lille pige på 6 år i en stor børneflok, og hun er kun 6 år, og hun er frygtelig jaloux. Og se, samtidig med det, der er hun også en ung, næsten nyforelsket småbarnsmor en gang i 60'erne, og hun skal få enderne til at mødes. Og på en og samme gang, så sidder hun også et sted her på en kirkebænk i dag og sørger lige nu og her, som for første gang over at skulle holde jul uden sin elskede, selvom det er 12 år siden, hun mistede ham. Og alt det, hun nogensinde har følt og set gennem et langt livs juleaftener, alt dette smelter sammen i lige denne her aktuelle jul 2021. Og det kræver altså meget omsorg, både den omsorg, man kan give sig selv, og den omsorg, man kan give til andre. Det kræver meget omsorg at skulle holde en helt ærlig jul, hvor man faktisk kan være sig selv på alle de måder, man nu er sig selv på. Så julen er alle de jule, man nogensinde har haft på en og samme gang. Men samtidig så er julen jo også helt ny hvert år. Som om det var den første jul, man holdt. Så tillad mig lige at præsentere jer for en ung mand. I kan jo lukke jeres øjne igen og se, om I kan forestille jer ham. Han er en ung mand, og i år der skal han holde jul for første gang med småbørn ved juletræet. Og se en gang for jeres indre blik, hvordan hans jul nu får helt ny betydning, fordi han er blevet familiefar. Og så kan I sikkert også godt se for jer, at der kommer en gang i fremtiden, hvor han skal opleve den første jul, hvor den yngste er fløjet for reden, for nu skal hun holde jul sammen med sine spændende svigerforældre. Igen, helt ny jul. Og det næste, jeg siger, det behøver I måske ikke engang at forestille jer eller lukke øjnene for. For nogen er det virkelig, virkelig i år, at det er den første jul med en alvorlig sygdom, med behandlingernes bivirkninger. Og der er måske nogen, der bekymrer sig om denne jul bliver den sidste. Og sådan har det aldrig føltes før. Det er helt nyt. Og sidste jul med snart ekskonen, den føles også meget ny og anderledes. Og allerførste jul, skilt og delt, den er også helt ny. I medgang og i modgang er julen både ny og gammel på en og samme gang, hvert år. Og det kræver måske, at vi standser op, at vi trækker vejret dybt, at vi får et lille åndeligt hvil. At vi kan få indgydt noget håb, noget trøst, noget glæde, også nogle gange på trods. Måske er det her i kirken, man får sit åndelige hvil. Det er os i hvert fald virkelig vel ondt. Og når man nu så tager det lille åndelige hvil, så behøver man jo ikke ligefrem at falde i søvn, sådan som jeg gjorde det i går aftes, da jeg sad her på trappen og ventede på en engel. Undskyld, jeg lige vender tilbage til min drøm og klemmer den ind igen, før jeg glemmer den helt igen. Det var et noget usædvanligt drømmesyn, for nu lød der pludselig gevaldigt torden og lyn. Jeg vil gå så langt og tage det skridt, at det nærmest var et decideret mareridt. Uden at overdrive, en mand med, hvad jeg bedst kan beskrive, som en sølvpapirshatsnissehue, kom travende herind og indtog rummet som en virvelvind. Han gik med fremskudt bryst og råbte med høj røst, mens han gik op lige her af vores midtergang, nærmest som om han sang.
Hvad så der, Nørrebro? Nørre Corona, haha! Hvad så? Sig mig lige en gang. Hvor blev tiden af? Corona, haha! Sig mig lige en gang. Hvad er den af? Corona. Og så grinede han endnu højere og satte hænderne i siden, og så begyndte han at fortælle mig om sin højst konspiratoriske viden. Den vil jeg ikke gengive her, for så ved man aldrig, hvad der sker. Så nok om coronanissen. Vi går videre, før nogen i forsamlingen bliver decideret vrissen. Heldigvis fik jeg nu distraheret mit syn af en mand med seriøst busket bryn. Der var ingen tvivl i mit sind, hvem det var, der nu kom herind. For det var Grundtvig, der nu fangede mit blik. Ja, dernede ved døren, der stod Severin Frederik. Han kom herind med sit store hvide skæg og støttet til en stok, og han slog den i gulvet sådan gok gok. Han sagde, lad mig citere min gamle ven, B.S. Ingemann, han er ingen ringemand. I dag er det Jesu fødselsdag. Hurra, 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 man skulle have haft et flag. Syng med Guds engleskare, syng om fred trods nød og fare. Han vil al sorgen vende til glæde uden ende. Og hvor var det godt citeret af Grundtvig, som han stod der med sit store hvide skæg og sin stok her i Stefanskirken og så sådan helt salmesulten ud, hvis jeg skal sige det. For hvis nu vi skal koge julens budskab ind til en god fond, så er det måske dette, at julenat, der lægger sig et håb ved vores hjerter, som håber mere, end vi selv tør håbe. At Gud i det lille Jesusbarn tegner for os, at der er et håb for hvert eneste menneskebarn, han har skabt. Og hvis vi har håb, så nytter det også noget at gøre en forskel. Og jeg må sige, at der stadig var gang i den gamle salmedigter, sådan en titel, den forpligter. Han sagde, lad mig citere min forgænger Brorson, selvom han ikke er særlig morsom. Jesus får sit leje i denne gode jul, hvor tiggere de pleje at lægge sig i skjul. Ja, jeg kunne i hvert fald ikke have sagt det bedre, og slet ikke, hvis det skal rime. For hvad gør Gud, når han vil fortælle sig selv om os, og når han vil fortælle os om sin kærlighed? Ja, så lader han sig bære under en jomfrus bryst, og så lader han sig ride ind i fortællingen på et lille skævbenet æsel, og han lader sig føde der, hvor det normalt kun er landevejsridere, der lægger sig for at finde hvile. Grundtvig vinkede nu og sagde, jeg er videre. Og jeg følte mig straks hensat til de første juletider. Og at skulle klemme sig ind i den stald i Palæstina, det er ikke noget at grine af. Jeg er med et i stallen i min drøm, og der er ikke meget plads. Der er nærmest gæstebudstress. Hyrder og engle og æsler er de mindre stereotype, står og smiler ved hans krybe. Jeg så over på de tre vise mænd, der stod med favnene fuld, røgelse, myrre og det pureste guld. De gav det hele bort der på stående fod. Med største glæde gav de deres hjerteblod. Og man kan jo spørge, hvordan skulle det ellers se ud, når man står ansigt til ansigt med den levende Gud? Og de gav det hele til en nyfødt palæstinensisk flygtning, der kom til verden nær et tilfældigt mellemøstligt vejsving. En overraskende længsel for at bryde ud af egoismens fængsel. Glæden fyldte deres sind, for her var Guds fred i sandhed trådt ind. Det er det, vi kalder inkarnation. Det er sådan en slags åndelig og meget grundig guddommelig kropsvisitation af en lille, nytilkommen verdensperson. Og der i stallen fremsagde jeg så pludselig min egen rimereaktion. Jeg sagde, den første nat var scenen sat.
Du åbner himlens evighed og bøjer dig til os herned, så vi tør håbe håbet helt til ende, uanset om vi møder dem, vi kalder ven, eller dem, vi kalder fjende. Nå, altså jeg ved faktisk snart ikke, hvad det var, der fik mig til at vågne der til sidst. Måske var det, fordi jeg simpelthen var løbet tør for rim, der var gode. Eller måske var det morgenlyset, der kom ind. Eller måske var det den flinke dame, der stod og ruskede mig forsigtigt i skulderen. Kan du høre mig? Er du okay? Hun var en lille rund dame i verdens største hvide dunjakke. Og hun havde nænsomt fat i min skulder. Hun sagde med blid stemme, det skal nok blive jul, også i år. Jeg glippede med øjnene, og så jeg, at hun i den anden hånd havde fat i en stor indkøbsvogn, som tydeligvis indeholdt alle hendes ejendele og mere til. Jeg kiggede nysgerrigt ned i vognen, som nærmest bunede. Jeg kunne skimte lidt af hvert, julegirlander og julepynt og en stor lysende stjerne. Og havde jeg ikke vidst bedre, så vil jeg sige, at der også var guld og røgelse og myreskær i vognen. Og jeg husker det klart også sådan, som at der lå et stort hvidt udklædningsskæg og en stok og en masse ruller sølvpapir. Åh, jeg har slet ikke nogen juleprædiken, udbrød jeg til hende, og tabte i det samme min notesbog og min fyldepen på gulvet. Jeg bøjede mig ned for at samle det op, og mens jeg gjorde det, så sagde jeg, at jeg havde sådan håbet på, at jeg ville møde en engel i nat. Jeg så op og ventede på, at hun ville sige noget, men pludselig var jeg helt alene igen her i kirken, og det eneste, der var, var en stor, hvid fjer fra hendes dynejakke, der dalede ned for min fod. Og så tænkte jeg, at jeg må huske at sige til store og til små, at der er mange måder at møde en engel på. Amen. Thank you.
Lad os bede sammen. Himmelske Far, tak for, at du giver os håbet, der hvor alt er allermest håbløst. Nu beder vi for alle de, der ikke fandt hvile i nat, og for de, der kæmper med et misbrug. Vi beder for alle, der ikke kan finde hjem, og for alle, der er langt væk hjemmefra. Kristus Jesus, vi beder for familierne, de sammenbragte familier, kernefamilierne, og vi beder for alle splittede familier og alle, der er skilt fra deres familie. Må der vise sig nye veje til gensyn. Nu beder vi for verdens konfliktområder. Vis os vejen til fred. Gør os modige. Åbn vores øjne. Ikke mindst for de, der har magt, så de forvalter den til gavn for de svageste. Vi beder dig, lad din kærlighed bryde igennem selv de tykkeste mure. Lad dit ord blive hørt på hele din jord, så vi alle en dag kan samles hos dig. Amen. Og lad os bede, Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Herren vær med jer. Og modtag stående Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Thank you.
Jeg vil starte ud med en juleappel fra menighedsplejen her i Stefanskirken. Vores arbejde med at støtte trængende folk her på Nørrebro lider under både aflyste indsamlingsarrangementer og andre forhold, som skyldes pandemi. Vi beder derfor i år om en særlig god gave. Der er mulighed for at støtte vores arbejde i kirkebøsserne, der er ved dør, eller via MobilePay. Lad os alle bede. Herre, vi takker dig, fordi vi går herfra med din fred, frie i din nåde og bundet i kærlighed til dig og vores næste. Bliv hos os med din velsignelse og giv os styrke til at leve efter din vilje. Amen.